det er jo, det heller ikke alle idégenereringsmetoder, der virker for alle, og det er heller ikke alle kontekster osv. Så, videre. så hvis nu man gjorde sine medarbejdere, eller sine elever, eller sine studerende opmærksom på, at vi anvender forskellige typer af, hvad skal man sige, af teknikker, men den bagvedliggende metode er den samme, hvis nu det var idégenerering. Grundlæggende så handler det om at prøve at, via association og skabe og se sammenhæng, som vi ikke lige umiddelbart kommer i tanke om. Og det kan man gøre på mange forskellige måder. Jeg gør det sådan her. Og når I så kommer over til Ulla, så, så vil hun gøre det på en lidt anden måde, men sådan at så vi giver bevidstheden om metoden. Fordi ellers kan vi netop aldrig nogensinde forandre os. Fordi vi kommer til at sige, at der er en måde at gøre det på, og den kan vi aldrig ændre på. Og, og så, så det, det bliver det jo også enormt fastlåst. Så, så man kan sige, altså i min egen organisation, jamen, der har jeg indført en læringsmodel. Og, den, øh, det, og, det, er jo ikke sådan, at vi aldrig nogensinde kan afvige fra den, og den kommer sikkert også til at udvikle sig. Men det er jo for at få det gjort helt... Altså jeg vil gerne eksplicitere, altså gøre helt tydeligt, hvordan er det, hvad er det, jeg tænker, læring er. Så jeg kan godt stå og sige, jeg er stor tilhænger af John Dewey, og jeg, stor, øh, og jeg synes, at vi skal arbejde med, med coping with the world, i stedet for copying the world, og alle sådan nogle øh, flotte ting, som folk vil sige, det er helt enig med dig, Linda, fordi det er svært at være uenig. Men hvordan omsætter vi det? Og så har jeg simpelthen lavet sådan en plan, som alt læring hos os skal følge. Og så nogle gange, så passer modellen ikke, og så gør vi noget ved det. Og så afviger vi fra den, skib med det. Men grundlæggende, så er der hele tiden sådan en, vi starter altid med at aktivere elevernes viden, eller kursisternes viden. Trin 1 er altid, jeg finder ud af, hvad de ved, og de bliver bevidste om, hvad de tror, de synes, de ved. Trin 2 er altid udforskning. Vi fortæller aldrig nogen noget, før de selv har prøvet. Så de prøver, og så snakker vi bagefter om, hvad var det, I de oplevede? Fordi ellers, så får de nemlig på magisk vis, eller også så gør jeg, det, jeg fortæller, til at passe på det, de oplever. Men jeg vil have, at de gør omvendt. Jeg vil have dem til selv at forklare, hvad det er, de oplever. De udforsker. Så ser vi, snakker vi om, hvad var det for noget, det der? Så det, og så kan det godt være, at vi der begynder at få fyldt lidt viden på, og nogle begreber og sådan noget, afhængig af, hvor vi lige er. Og den cyklus kan vi køre nogle gange. Altså, de udforsker noget, vi snakker om, hvad det var. De udforsker noget, vi snakker om, hvad det var. Og så til sidst, så skal vi have dem til at reflektere. Hvad ved I nu, som I ikke vidste, da I kom? Kan I huske dengang, I tænkte, at en stjerne var en, øh, var en stjerne, der eksploderede i, eller stjerneskud var en stjerne, der eksploderede i atmosfæren? Hvad ved vi nu om stjerner? Nu ved vi sådan og sådan og sådan. Præcis. Når jeres mor spørger i aften, Nå, hvad lavede I så hen på det der museum? Hvad fortæller I dem så? Tre gode bud. Og så får vi tre gode bud. Jeg får testet, at de tager noget med sig. Og de bliver klar over på to timer, at det lykkedes mig at gå fra at være relativt uh, inkompetent, hvad angår stjerneskud, til nu at være ret kompetent i stjernes opståen. Jeg har været på en vild rejse på to timer. Det glæder jeg mig til at komme hjem og fortælle min mor.